Hej bydelsmødre. Tillykke med de 10 år. Det har været fantastisk at følge jer på jeres rejse gennem de sidste 6 år. Det inspirerer med at se, hvordan I lykkes med at skabe et koncept, som har gjort indtryk på så mange, og som I lykkes med at rulle ud i hele Danmark. Jeg har mødt flere af jer bydelsmødre flere gange, og hver eneste gang har det gjort stort indtryk på mig. I er stærke og modige, og når I fortæller jeres historie, så bliver man berørt. Det er beundringsværdigt at se, hvordan at I tager ansvar for hinanden. Det er vi mange, som kunne lære noget af. Kære bydelsmødre, held og lykke med de næste 10 år. Vi har brug for jer.